Et strikketøj består af masker, og der kan være mange masker, og der kan være få. Man kan tage ud, og man kan få flere og flere masker. Man kan også komme til at tabe nogen en gang imellem. Så gælder det om at få dem samlet op. Man kan strikke i samme farve, eller man kan strikke i forskellige mønstre. Med eller uden mønstre. Det er egentlig med et strikketøj som med et menneske. Der er nogen, der tager på landskue. Der er nogen, der løber broløb. Der er nogen, der arbejder på livet løs. Og der er nogen, der er ferieramt og daser i solen. Der er unge, og der er unge, der er blevet ældre. Fælles for os alle sammen er mønstre og farver og masker i vores herres strikketøj. Vi kom i vores ståb ind i dette strikketøj. Vi blev en af maskerne. Er du ved at lave et skib? Ja. Ej, hvorfor laver du et skib? Ved du, der er jo langt ud til vand. Du kan da ikke få det ud til noget vand, så du kan sejle. Nej, jeg kan godt se, at det lyder måske lidt mærkeligt, fordi det er bare et kæmpe skib, jeg laver. Ja. Jeg har nemlig snakket med Gud. Og nå. Gud, han siger, at han vil sende simpelthen så meget vand. Du tror, det er løgn. Altså sådan, at det regner? Mega meget regn, ja. Og så på et tidspunkt, så kommer der så meget vand, at vores skib her, så det kan komme til at sejle skibet? Hele skibet. Okay. Og det skal være rigtig, rigtig solidt. Og vi har faktisk også lidt travlt. Jamen ved du, jeg vil gerne hjælpe dig, Noah. Hvad skal jeg gøre? Ja, du kan lige begynde at tage nogle af alle de her ting ind, vi skal have. Okay. Ej. Jamen så vil jeg meget gerne hjælpe dig. Skal vi også have... Åh, det er selvfølgelig også mad til dyrene, Noah. Ja, masser. Ej, hvor godt. Ej, ja, nu begynder det også at regne, mor. Vi må skynde os alle dyrene ind. Er der nogen, der kender sådan en her? En regnbue, ja. Det vidste du også. Det var en regnbue. Det var fordi Gud han lavede en regnbue på himlen, den gang det holdt op med at regne. Så sagde han, det kommer aldrig til at regne så meget mere, så det hele det bliver udslettet. Eller det hele bare forsvinder under vand. Det oversvømmer. Hej. Tak fordi I hørte historien om Noah og Abelone, alle dyrene i arken i skibet. Thank you.
Så er vi endnu en gang klar her fra præstens værksted på landstævnen. Velkommen til en samtale til 11. søndag efter Trinitatis. Og Ulla Hermann, det er dig, vi skal snakke med. Lad os lige høre teksten først i sin helhed. Dette hellige evangelium skriver evangelisten Lukas. En af farisæerne indbød Jesus til at spise hos sig, og han gik ind i farisæernes hus og tog plads ved bordet. Der var en kvinde, som levede i synd i den by. Da hun fik at vide, at han sad til bords i farisæernes hus, gik hun derhen med en alabaskrukke fuld af olie, stillede sig grædende bag ham ved hans fødder og begyndte at væde hans fødder med sine tårer og tørrede dem med sit hår. Og hun kyssede hans fødder og salvede dem med olien. Da farisæren, som havde indbudt ham, så det, tænkte han ved sig selv. Hvis den mand var profet, ville han vide, hvad det er for en slags kvinde, der rører ved ham. At det er en, der lever i synd. Jesus sagde der til ham, Simon, jeg har noget at sige dig. Han svarede, sig det, mester. En pengeudlåner havde to skyldnere. Den ene skyldte 500 denarer, den anden 50. Da de ikke havde noget at betale med, eftergav han dem begge deres gæld. Hvem af dem vil elske ham mest? Simon svarede, den han eftergav mest, vil jeg tro. Jesus sagde, det har du ret i. Og vendt mod kvinden, sagde han til Simon, ser du denne kvinde? Jeg kom ind i dit hus. Du gav mig ikke vand til mine fødder, men hun har vædet mine fødder med sine tårer og tørret dem med sit hår. Du gav mig ikke noget kys, men hun er blevet ved med at kysse mine fødder, siden jeg kom herind. Du salvede ikke mit hoved med salve, men hun har salvet mine fødder med olie. Derfor siger jeg dig, hendes mange synder er tilgivet, siden hun har elsket meget. Den, der kun får lidt tilgivet, elsker kun lidt. De andre ved bordet begyndte at tænke ved sig selv, hvem er han, som endog tilgiver synder? Og han sagde til kvinden, din tro har frelst dig. Gå bort med fred. Amen. Ulla, sådan en tekst, den er jo, vi kender den. Kvinden, der kommer ind i huset og satte sig. Hun satte sig vel sådan set alt, hvad hun har. Ja. Altså, historien her har jo fortalt til nogle konfirmander, kommende konfirmander nede i Hedeager Kirke. Og der fortalte historien på den måde, at Maria Magdalene, hun kommer ind, og så siger hun, at hun også er en af Jesus' disciple. Og det var jo på det tidspunkt sådan, denne historie, vi lige har hørt fra Lukas' evangelie, handler altså også, at Maria Magdalene har et andet fokus. Men den historie, jeg fortalte for konfirmanderen, havde det fokus, at hun kom som en kvinde blandt mændene. Og hvis vi tager historien om Jesus' disciple, så var de jo alle sammen mænd. Og så kommer Maria Magdalene og siger, at hun også er en af Jesus' disciple. Det siger hun jo ikke ordret, men hun fulgte ham. Der er ingen tvivl om, at hun har fulgt ham i,
tykt og tyndt og har set tæt på, hvad der skete. Og så var der en dag jo, som er denne her historie, vi hører, hvor hun så kommer ind til farisæerens hus, hvor Jesus er blevet inviteret ind for at spise. Og nu har det jo nok været sådan, at kvinder på det tidspunkt, de var ikke inviteret med til at sidde og spise ved bordet. Så hun har altså faktisk brast ind i mændenes område og har gået hen til Jesus jo med en krukke, som nu har vi her på landskud, sådan en her flot pilekrukke. Men dengang der var det, hun havde en alabaskrukke med. Og en alabaskrukke er meget særlig, for den er meget dyr og meget kostbar. Og den blev gemt. Man købte den og gemte den til begravelse eller til salving til begravelse. Den krukke havde Maria Magdalene med. Og da hun kom ind i farisæerens hus, gik hun hen til Jesus og satte sig ved ham. Og begyndte jo at græde, fordi hun jo nok havde måske et lidt blakket ry og haft noget et blakket liv. Og så begyndte hun at græde, og på den måde så blev hans fødder våde, og hun tørrede simpelthen sit hår. Hans fødder med sit hår. Og så har hun så også knækket den tus, der var sådan på alabaskrukken, og salvet hans fødder med alabaskrukkens olie. Og det i en anden af de evangelietekster, der er, der bliver disciplerne meget vrede på Maria Magdalene over, at hun bruger den meget dyre olie. For de siger til hende, at den olie kunne de jo have brugt til at sælge på markedet, og så kunne de fattige have fået nogle penge. Og i begge historier, både den vi har hørt i dag og den anden, der forsvarer Jesus Maria Magdalene. Og i den historie, jeg fortalte til konfirmanderne, forsvarer han hende med at sige, at hun har salvet mig til hans død. Så på den måde forudså Jesus jo også hans død. Hvad ligger du så mest vægt på, når du nu skal til at lave prædiken over sådan en tekst? Jeg lægger faktisk mest vægt på den her krukke, fordi man kan symbolisere det på den måde, at hun er kommet med en krukke. En krukke kan være tom, eller den kan være fyldt. Maria Magdalene kommer med en krukke til Jesus. Og jeg ser hende som den kvinde eller menneske, der kommer som en tom krukke til Jesus. Og på den måde så bliver hun fyldt op af alle hans ord og alle hans gerninger. Og bliver til en fyldt krukke, som er helt og smuk. Lad det være slutordene her fra præstens værksted for denne gang. Vi er tilbage med endnu en samtale her fra landsstævnen. Der skal vi snakke med en sognemedhjælper, som også har været med til at tegne et billede af folkekirken.